at slæbe dine møbler. Så ring til Holger Danske Flytteforretning. Holger Danske Flytteforretning har nedpakning, emballering, firmaflytning, opbevaring. Og selvfølgelig er vi medlem af DMF. Din sikkerhed for kvalitet. Vi flytter stort og småt, giver gratis tilbud og hjælper med alt det praktiske. Du får 15% rabat, hvis du fortæller, du har set reklamen på TV. Holger Danske, så flytter du aldrig med andre. Vind et gavekort til en værdi af 500 kroner. BT Bilsalg smadrer priserne. For vi har med garanti Danmarks billigste biler. Med 0 kroner i udbetaling. Og er du i RKI, klarer vi også den i vores Humlebæk-afdeling. Med et rentefrit lån på biler op til 30.000 og halvdelen ud. Vi er billigst. Hvis du finder en tilsvarende bil efter køb hos os, får du 4 gratis alufælge. Sådan. Får du en prop, når du er oppe at flyve? Med Jetairs øreventiler reguleres lufttrykket effektivt, så du undgår tryk og gener på flyrejsen. Jetairs øreventiler findes i 3 størrelser og kan bruges igen og igen. Jetairs fås på apoteket, Matas varehuse og i danske lufthavne. Jetairs, når du vil have en behagelig flyrejse. Ring til Datingline på 90 90 15 55, Københavns frækkeste mødested. Er du ikke til hende, så ring til ham i fyrens helt eget chatrum. En hurtig flirt eller måske en ny kæreste? Ring til Datingline 90 90 15 55. Glem computeren. Ring til Datingline. Kom ind til Gør Det Selv værkstedet. Vi har 40 professionelle værkstedspladser med eller uden lift. Og et kæmpe reservedelslager til små priser. Masser af værktøj. Kort sagt alt under et tag. Og det bedste af det hele, vi har åbent, når du har fri. Ring på telefon 70 100 900 for prisliste og reservedelskatalog. Skal du på Bakken, så skal turen gå forbi restaurant Valentinus. Lækre à la carte retter med mange forretter, dejlige hovedretter og de fantastiske isdesserter, som kun Valentinus kan lave dem. Eller hvad med den store Valentinusplatte, som er noget af en mundfuld? Der er noget om snakken. Der er jo sjovs på Bakken. Vi ses på restaurant Valentinus. Køb din cykel hos Østerport. Københavns cykler på Københavns udbyggeri. Hos Østerport cykler på Østerport station. Køb din cykel hos Østerport Cykler på Østerport Station eller hos Københavns Cykler på Københavns Hovedbanegård. Hos Frøken Kinky Bondage. Vil du have sex, så prøv det. Du finder profilerne under sexannoncer på sextv.dk. Læs mere om profil. Drømmer du om at rejse? Så spil med på det vildeste sms-spil Rebus Travel. Det eneste, du skal gøre, er at sende koden TRAVEL til 1231, så er du godt på vej til at vinde 2 flybilletter til udvalgte rejsemål. SMS TRAVEL til 1231 og vind de fedeste præmier. Turen kan gå til Malaga med de fedeste strande, eller Paris, kærlighedens hovedstad, eller storbyferie i London. SMS TRAVEL til 1231, og du er godt på vej.